Vi har alle sammen hørt om kemoterapi. Men hvad er det egentlig? Det har vi spurgt Malene om. Hun ved en masse om kemoterapi. Kemoterapi, det er en kræftmedicin, som virker rundt i hele kroppen. Og man kan give det enten i drop, eller man kan give det som tabletter. Og det er en behandling, man typisk giver enten, hvis man har spredning af sin kræftsygdom, eller hvis der er risiko for, at der er nogle kræftceller, der har spredt sig, uden at man nødvendigvis kan se dem på en scanning. Men hvordan virker kemoterapi? Jamen, kemoterapi virker ved at gå ind og lave skader på kræftcellernes DNA. Og det er sådan, at normale celler de har nogle mekanismer, der gør, at hvis de får nogle skader på deres DNA, så vil de reparere de skader. Men de evner har kræftceller ikke. De kan ikke reparere skaderne på DNA på samme måde, som normale celler kan. Og så ender de med at til sidst at dø. Kræftcellerne de deler sig oftere, end de normale celler gør. Og det er i selve celledelingen, at kemoterapien går ind og virker. Okay. Men hvornår er det så, at man får kemoterapi? Det kan både være inden en operation for at skrumpe kræftsygdommen. Man kan også give kemoterapi efter en operation for at mindske risikoen for tilbagefald. Så kan man give kemoterapi samtidig med strålebehandling, immunterapi, og så er der også den mulighed for, at man kan give kemoterapi alene. Det virker som om, man kan bruge kemoterapi til rigtig mange ting. Men gør det ondt at få kemoterapi? Nu har jeg jo ikke selv prøvet på det, men der er i hvert fald nogen, der siger, at de godt sådan kan mærke et eller andet i kroppen. For at finde ud af, hvordan det føles at få kemoterapi, har vi talt med Anne Mette. Anne Mette, hvordan var det at få kemoterapi første gang? Altså ja, det er meget svært at beskrive. Det er simpelthen så ufedt, som man overhovedet kan forestille sig at sidde der første gang. Og den søde sygeplejerske siger, at det er helt naturligt at have det sådan. Det har alle, og det kan man jo også godt forestille sig. Var det så anderledes, end du frygtede? I forhold til, at min frygt var, at jeg ville ligge og kaste op i dagevis, og jeg ikke, altså, så var det jo meget blidere. Kunne du prøve at beskrive behandlingen for os? Det starter med, at jeg fik en pille, man skal tage derhjemme, og så møder man op, og så kommer der en sygeplejerske med det her dropstativ og hænger poserne op, og så får man noget saltvand igennem systemet for lige at sådan være klar til de hårde sager, der kommer senere. Og så er det lidt forskelligt, hvor lang tid det tager. Altså, det føles trygt og godt, og det betyder rigtig meget. Tak, Anne Mette. Kemoterapi er jo kendt for sine bivirkninger. Men Malene, er det rigtigt, at man bliver meget dårligere af kemoterapi? Der er nok mange, der tænker, at kemoterapi det er sådan noget, hvor jeg kaster op og får det rigtig dårligt og kommer til at ligge i sengen hele tiden. Sådan er det slet ikke. Sådan var det engang. Men vi er også blevet rigtig dygtige til at give noget understøttende behandling, det vil sige noget forebyggende kvalmebehandling. Hvis jeg skal give et godt råd til en patient, der skal i gang med et kemoforløb, så er det helt klart at tage én behandling ad gangen. Det kan virke meget uoverskueligt at skulle igennem et langt behandlingsforløb. Så én behandling ad gangen. Mærk efter, hvordan føles det i kroppen, og tag en god snak med din læge om, hvordan det er gået, og vær ærlig omkring det, du har oplevet. Jeg håber, du er blevet klogere på, hvad kemoterapi er. Du kan se meget mere om de forskellige behandlingsformer her på cancer.dk. Og har du selv kræft inde på livet, kan du også få hjælp og støtte.